Hej alle sammen! Velkommen til den her video. Vi skal i gang med at kigge på naturlegepladsen nede i Klovborg. Så hvis I gerne vil lege hernede, så bare kom. Jeg kender den. Og jeg bor lige heroppe. Kan du ikke komme op? Jo. Ej, Jamie, kan du ikke komme op med den der? Jo. Kom nu, Jamie. Kom nu. Jeg gider ikke op. Fuck. Okay, hvad er blokken? Ja, jeg kommer. Hey, blokken. Hold nu kæft. Kommer du op, Tobias? Er det sjovt at gynge, Jamie? Hvorhen er du på dig? Vi får den gode side. Prøv at kigge på Tobias, han går ned ad trappen. Den kan gå ned ad en trap. Det er mega usikkert, ikke? Godt, Tobias, det er mega usikkert at gå ned ad en trap. Ja. Han gjorde bare noget mega farligt. Har du set din tabe? Pisser ud af skabet. Har du set din tabe? Der er god til at sige, hold kæft. Ja, kom op, vi spiller. Stop. Hvad så ned? Prøv at gå på den anden side, der er en trap. Jeg har det dårligt. Nej. Slut.